Sæt dig godt til rette og indstil dig på en lille meditation fra en morgen ved åen. Begynd med at tage kontakt til din krop og den måde du sidder i stolen på. Mærk hvordan kroppen hviler på underlaget. Mærk hele kroppen. Mærk føddernes kontakt til gulvet. Begynd med at trække vejret dybt ned i maven. Tag 3 dybe vejrtrækninger. Mærk hvordan det nederste af lungerne fyldes op helt ned i maven. Mærk hvordan maven hæver sig og sænker sig igen. Vær iagttagende på dit åndedræt. Opmærksom og bevidst nærværende på dit åndedræt. Læg mærke til de lyde, du hører. Alt imens vejrtrækningen passer sig selv, så iagttager du de lyde, der er omkring. Læg mærke til enhver lyd. Også de lyde, der kommer langt væk fra. Forestil dig, dine ører er som små, finfølende mikrofoner, der kan opsnappe enhver lyd. Oplev lyden. Oplev de lyde, der er tæt på. Oplev lydene fra naturen. Og oplev de lyde, der kommer tæt på dig. Måske oven i købet fra dig selv af. Iagttag alle lydene. Hele tiden bevidst nærværende. Læg mærke til, om du kommer til at danne dig billeder, når du hører lyden. I så fald, så iagttager du blot billedet, der vender tilbage til selve oplevelsen af lyden. Fornem lyden. Forsøg ikke at hænge fast i den, men giv også slip på den igen.
Måske har du også allerede nu fornemmet, mens du forsøger at holde din opmærksomhed på enten åndedrættet eller på lydene, så har du måske erfaret, at der indimellem kommer tanker forbi. Tanker, som kan virke forstyrrende. Tanker, hvor du pludselig er røget med på en tankestrøm og har glemt at være opmærksom, bevidst nærværende. Det er helt okay, fordi det er sådan, vores sind fungerer. Vi kan ikke altid kontrollere vores tanker. Men det vi øver i en bevidst nærvær og mindfulness, det er at forholde sig til disse tanker på en ny og anderledes måde. Ikke som en del af os, men nærmere noget, som vi iagttager. På den måde kan vi lære at slippe identifikationen med tanken. Vi kan lære at opdage, at tanken er noget, der opstår, men som også forsvinder igen. Lad nu lydene forsigtigt trænge stille og roligt tilbage til baggrunden. Og læg nu din opmærksomhed på dine tanker. Iagttag dine tanker. Du skal ikke forsøge at fremtvinge tankerne, men ej heller forsøge at få dem til at gå væk. Blot iagtag det, der sker, når du kommer forbi tankerne eller kommer til at følge med en tankestrøm. Så lykønsk dig selv, fordi du netop har opdaget denne tankestrøm, og nu har muligheden for at være bevidst nærværende og tage valget i forhold til, hvor du ønsker din opmærksomhed. Iagttag dine tanker. Jo mere bevidst vi bliver om vores tanker, jo mere får vi mulighed for at handle på nye måder. Når vi følger negative automatiske tankestrømme, så bliver vores valg og vores handlinger ofte derefter. Med bevidstheden om vores tankestrømme får vi nu nye muligheder. Bevidst nærværende og opmærksom på dine tanker. Vend nu din opmærksomhed tilbage til dit åndedræt. Læg mærke til oplevelsen af, at du trækker vejret. Følg luftens vej ind igennem næseborene, ned igennem halsen og helt ned i bunden af lungerne. Og mærk, hvordan din mave den hæver sig, og hvordan den sænker sig igen, når du ånder ud. Følg luftens vej tilbage og ud igennem næseborene.
Iagttag luftens kontakt med indersiden af næseborene. Læg mærke til maven, hvordan den hæver sig, når du ånder ind, og hvordan den sænker sig, når du ånder ud. Hele tiden bevidst nærværende. I det øjeblik, du opdager dig selv med din tankestrøm, så lykøns dig selv, fordi du opdagede denne tankestrøm. Og vend blot tilbage til oplevelsen af dit åndedræt. Begynd nu så småt at udvide din opmærksomhed. Så du lægger mærke til åndedrættet, men også til lydene omkring dig og dine tanker. Du udvider din opmærksomhed og er bevidst nærværende. Hvis du har lyst, så har du altid mulighed for at tage den oplevede fornemmelse med dig videre ud i dagen. Husk, at du altid kan se åndedrættet som dit anker til nuet. Åndedrættet, det er sted, hvor du altid har mulighed for at tage kontakt til nuet, når du har brug for det. Begynd så småt at indstille dig på, at meditationen er ved at være slut. Begynd så småt at røre på dig. Bevæg dine fingre og bevæg dine tæer. Og har du i mellemtiden lukket øjnene, så er der også tid til så småt at begynde at åbne dem. Igen i dit eget tempo. Bevæg skuldrene, og får du lyst til at strække dig, så gør også det. Hele tiden bevidst nærværende og opmærksom. Meditationen er slut.